Og vi skal til eksempel nummer 18. Det drejer sig om en 54-årig håndværkeruddannet, svært uhelbredelig alkoholiker, der bor på plejehjem. Og efter nogle måneder finder man ud af, at han ikke kan betale for opholdet, for han er på ressourceforløb, og der er beløbet på kontanthjælpsniveau. Og manden her, han går med ble og rollator, er stærkt faldtruet og for det meste sengeliggende. Han skal nødes, det vil sige nærmest tvinges til at spise og drikke. Og afvænding er forsøgt utallige gange. Men alligevel så tildeles han et ressourceforløb. Og rehabiliteringsteamet, de skriver, at det er rehabiliteringsteamets vurdering, at borger formentlig, det er, der var 20 år, formentlig har en varig og væsentlig begrænsning i funktionsevnen, og at arbejdsevnen er varig og væsentlig begrænset til det ubetydelige. Det er imidlertid ikke muligt at vurdere hans funktions- og arbejdsevne endelig, så længe hans psykosociale situation er så belastet og kaotisk. Han var for syg, for handicappet til at kunne være på et herberg. Men man mener, at det her, det er sådan, situationen er aktuelt. Og det må da siges at være en underdrivelse, da tilstanden har varet i 20 år. Borgers egen læge skriver til rehabiliteringsteamet, resterhvervsevnen er naturligvis ikke eksisterende på noget tidspunkt. Og så kommer et citat. Irreversible skader på diverse organer, kroniske nervebaneskader, så taber man ting, og det er ligesom man går på vat. Og smerter i ekstremiteter, altså arme og ben, kronisk hjerneskade, kronisk leverskade. Samlet set er der en svær påvirkning af hele kroppen. Borger drikker fra morgenstunden, og som sagt har al behandling været forgæves. Og konkluderer lægen, der er ingen yderligere behandlingsmuligheder. Plejehjem er den eneste mulighed, hvis han ikke skal dø ved et tragisk uheld. Og klinisk funktion, altså regionens afdeling, de skriver, citat, det vurderes ikke, at der umiddelbart er behandlingsmuligheder grundet manglende motivation. Ja, som om alkohol stopper et motivationsspørgsmål. Arbejdsevnen vurderes som varigt nedsat. Og den her sag er jo helt åbenlyst formålsløst. Der er ikke nogen mulighed for at udvikle arbejdsevnen. Lige meget borgere drikker eller holder helt op med alkohol. For både hjerne og andre organer har taget massiv skade. Men i stedet for at bringe sagen til en afslutning, så vælger kommunen et udsigtsløst beskæftigelsesrettet sagstiltag, altså et ressourceforløb.